Hygge hejsa, og velkommen til endnu en video her på kanalen. Synes ikke ligesom du skulle snyes for at se mig lige køre med, med Lillefod, som jeg har valgt at kalde Mini Recon'en. Fordi den er mindre end min fod, og som sagt mindre end en fod, i og med den er de der 23 cm lang. Men det jeg vil prøve at gøre den her gang, det er at jeg både styrer og kører, fordi at det er så dejligt nemt, jeg kan styre her, samtidig med at jeg kan give gas. Og der er så og også, at jeg fik taget på billedet, mens den kørte, mens jeg tog billeder. Så det vil jeg prøve nu her, og se hvordan det så ligesom lige spænder af. Men det er jo sådan set kun lige det omkring, hvor den sådan prøver at kratte grus og sådan noget op, sådan som jeg plejer, fordi at når jeg sådan skal styre begge tingene, så ved jeg ikke lige, hvordan det kommer til at gå, men så er du i hvert fald den første at finde ud af det. Så synes bare lige, vi skulle se at komme i gang. Lige 2 sekunder. Prøv at se, nu drejer jeg. Hvis jeg vil sige, så drejer du modsat. Det skal du sgu da ikke, det der. Okay, nu kommer den. Okay, nu kommer den. Jeg sætter lige antirøst på for sjov skyld. Og det er der slet ikke til, når jeg lige zoomer ind. Den samler faktisk kæmpe mange blade op. Men ja, nu skal vi prøve at se. Det er altså ikke helt nemt, når man styrer bilen via den flap, der er her på kameraet. Men jeg håber i hvert fald, at du kunne lide, hvad du så, og så vil jeg sige rigtig mange tak for, at du lige har valgt at se med, og på gensyn i næste video. Hej!